Jeg har fået mit eget talkshow på Charlie, og har lige fået manuskriptet til traileren. Cue-musik. Han skriver en top, der bliver kastet til ham. Undskyld, der står, en kop bliver kastet til ham. Voice-over siger, du kender grinet. Du kender grinet. Trinene. Trinene. Større. Vildere. Federe. Bla, bla, bla. Mig. Det handler ikke kun om mig. Det handler om nogle kendte gæster, der kigger forbi til en snak om noget af alt det, der ikke står i manuskriptet. Og så god musik. Jeg håber, vi ses. Hos Hans. Premiere 26. marts på TV2 Charlie.